fordi jeg køber ret mange bundles. Og ja, og sådan noget... Ja, jeg har købt Battle Pass. Og vi har nogle lidt gode våben. Ja, sådan som ret gode våben. Ja, vi har ret gode... Altså, jeg har næsten det samme. Jeg har købt... jeg har bare slet ikke købt Energy Bundle, Exogun Bundle, Medkit Bundle, Classic Bundle, Starter Bundle, Starter Bundle og Standard Weapon. Jeg har slet ikke købt alle. Men jeg vil gerne have den der Heavy. Jeg har Duty Bundle. jeg spår op til den og den her. Ja. Og vi har slet ikke købt den her bundle. Nej, seriøst. Vi fik 400 nøgler i den her. Sådan actually. Der står 15. Vi fik 400. Og prøv at se, det her det er Gert. Det er Gert. Hey, hvad skete der med dig? Ej, shit. Fuck! Hey, I nåede ikke at se det? Okay, det bliver meget. Nå, vi skal lige blive venner, fordi lige nu er vi ikke venner. Nå, jeg spurgte dig. Skal vi starte et game? Ja, hvorfor ikke? Okay. Okay, nu starter vi igen. Men vi ved ikke, hvad vi skal spille næste gang. Vi ved ikke, om det er Rivals eller et eller andet. Eller et eller andet voldeligt dræberspil. Og hvis I gider at se det. Ja, men vi vil gerne vide spil. Det kan være alt, industri som et eller andet. Det kan være alt. Og så skal vi bare lige hurtigt købe det. Han er 11 år, og jeg er 8 år, så vi er ikke så mange år i forhold til YouTube. Okay. Nej. Men vi vil gerne starte en god alder. Ja. Fordi vi synes, det er sjovt at lave YouTube. Ja, og vi gør kun det her for at hygge med jer. Og det er ikke bare noget, for vi siger, fordi så får vi mange subscribers. Det er faktisk rigtigt. Og måske kommer der videoer hver uge, så... Det er en ret god start, føler jeg. Ja, det synes jeg også. Han er bag dig. Ikke mere nok. Ej, han brugte flamethrower. Nej, jeg vil så gerne have flamethrower. Godt lavet ham. Hvis de kalder mig for hacker, så bliver jeg så glad. Ja. Jeg har været den største ønske i lang tid. Ja, det er sket en gang før. De må bare ikke komme tæt på os. Okay, jeg er død. Nej, han brugte flamethrower. No! Ja, se. Hold mig. Stop. Jeg kan ikke lide det der. Når vi også købt skin bundles. Okay, og hvis vi skal skamme små børn. I Stjern Brainrot, hvis I kender det seje spil. Eller mega fede spil. Det er bare fordi, vi er vildt store fan af Stig. Det tror jeg også siger. Han er virkelig god, synes jeg. Ja, og især der, hvor han vi har en computer, så vi kan spille alle streamspil. Så please go chatten, hvis... skriv noget. Jeg skriver bare et eller andet chatten. Ja, bare jeg skriver i chatten, hvad vil I gerne have, at vi kan spille? Vi kan ikke sådan spille sådan nogle kun only PlayStation-spil. Men vi kan godt spille sådan noget, måske episoder af The Last of Us. Det kan vi godt lave sådan episoder af. Ja, hvor vi skiftes til at spille. Altså, det kan vi sagtens lave. Vi kan også spille et eller andet Roblox-spil. Fuck, mand. Idioter. Nej, det må man ikke sige. Jo. Der er ingen grund til at have nogen. Jo. Nej. Jo. Det er min mening. Det er min mening på 2000. Godt, han ikke brugt katana. Ja, 2018. Kun 2018. Ikke 2000. 2000 og... Nu er det sgu Grabbelcue. Din mor. Din mor. Jeg blev headshotet af katana. Så kan jeg skrive og sige, hvis vi skal lave en grim
live-video. En grim live-video. Med dobbelt. Så lige meget hyper nogle gange, og han kalder... Og jeg gælder ret meget på. Nu starter vi ikke med at, you know what, pølse, eller noget. Måske kommer der til at komme lidt bandeord i vores video, men det kommer I til at blive det er bare vant til. sådan noget som et eller andet. Det er sådan noget, hvor du headshot kan tegne igen. Han er så klam. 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 Kalle, smil! Kalle. Okay. Er I klar til endnu et game? Okay, nu skal du lige holde din stemme. Johan, husk brød. Brød. Ja, brød. Det. Okay, perfekt. Hvor mange nøgler har du? Ej, vi spiller på iPad, det ved du godt. Det er pisse Jeg lort. har slået autoen fra. Jeg har. Men han er meget sådan... Jeg skal bare sige til jeres mor eller far, når I hyper sauce. Det er bare sådan noget, man siger. Som gammel. Ja, dengang jeg var gammel, så sagde jeg hele tiden hyper. Altså, Dengang jeg var gammel, var der kun telefoner. det var ikke nogen computer. Det var dårlige tider. Jeg skal flamethrower. Flamethrower. Ja, flamethrower. Thor sommer. Ej, det er ikke Thors hammer. Er du sindssygt? Vi gør kun det her for at være grim imod jer og syg. Men når Thor har sin hammer, ikke? Nej. Så mangler han jo sømmene. Kan I godt lide 6 stemme? Det kan jeg ikke. 6 stemme! Jeg har 6 stemme. Nå nej, jeg kan tage din. Kan du ikke 6 stemme? Nej, men det kan jeg aldrig. Alle elsker 6 stemme. Skriv, hvis I elsker 6 stemme. Og skriv, hvis I hader 6 stemme. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, men jeg har bare hørt på nogle skoler, at 6-7 er blevet bandet. Jeg sagde det for meget. Jeg ved slet ikke, om det er rigtigt. Men jeg kan spille et andet spil, så please skriv, hvis du kan spille, hvis jeg skal spille. Nej, der er ingen game. Tag nu et game på helvede. Kalle. Og vi er igen inde i samme sø. Bror. Du er faktisk ikke. Nej, du er min bror. Du er ikke engang inde i et spil, bro. Nej, du er heller ikke, bro. Så jeg går ind i et. Hey, yo. I skal slet ikke Ikke se, hvad der sker her. Hey, hvad laver du med dine fingre? Ikke noget. Kalle. Hvad spurgte dig? Hey, jo, Kalle. Ja. I skal slet ikke vide, hvad I det, der skal herude. Ud af mappet. Mary. Mary. Jeg elsker jer. Hey! Jeg elsker jer. Pisse randomt. Jeg elsker jer. Okay, vi er sikkert slet ikke morsomme. Vi mødte en anden dreng, som sagde, at med hundehoved, og åbenbart, det er sådan lidt normalt, ikke? Og så blev man gange så vi griner så meget. Sådan for meget. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor det var. Og så alle kiggede på os. Alle kigger på os. Så
den her, eller den her, den her, jeg ved det ikke, den her. Ej, ikke Arena, det kan jeg ikke lide. Kan du godt lide Arena? Okay. Din mor. Ej, vi jobber vildt meget lige nu. Og jeg forstår sikkert ikke. Nej. I synes sikkert, at vi er nogle kæmpe idioter. Det håber jeg ikke. Whoever Shield Jackson 6-7. Og Har I set Jackson 6-7? Ser I Jackson? Jackson. Eller ser I Stax Jackson videoer? Det er faktisk meget lidt gode. Whoever Shield Jackson 6-7. Whoever Shield Kom med, Jackson. Jeg kan ikke lide. Jackson. Din mor som gammel. Dengang jeg var, min mor var gammel, var der kun kartofler. Dengang og min mor var gammel, og var kun telefoner. Nogle gange kommer der bare sådan noget random ud af min lillebrors mund, og bare slet ikke min. Jeg ved godt faktisk også. Men jeg ser det der kommer lige sådan noget random ud af Karamil på min mund. Karamil. Hvad? Du er så hyperhuber. Jeg har sikkert sagt det her. Men I skal bare sige hyperhuber sovs til forældre, når I er den hyper. Hvorfor nej for de mig helt sikkert? Jeg bruger også nej for noget. Men du kan ikke finde at ramme med den, altså. Jo, Okay, jeg vil bare gerne være en dum idiot. da. Nå jo, jeg er jo en dum idiot. Det er til mig. Ej, du blev ikke backshot af. Ikke? Headshot. Ej, du er måske lidt for søs. Mig og din lillebror søs. Jeg vidste ikke, hvis det så hedder Karamil søs. Nej. Jeg hedder Kalamit, jeg er 6 år, og jeg kan... 6 år. 8 år. Og han er 11 år. Headshot! Det er noget børnespil, hvor vi skal få andre til at græde. Så bare, eller skille bramer, hvor vi stiller nogle små sprimmers i Rushjet server, så vi kan få dem til at græde, og så de græder. Det har jeg nemlig prøvet før. Jeg stjal en eller andens, den er ikke så god, men så stjal jeg den. Og så græd han i Rushjet. Jeg synes, det var faktisk lidt pinligt. Der var en eller anden pige, der kom hen til mig og sagde, okay, what are you doing? Og jeg var bare sådan, så lige ved jeg. Så smagen. Så smagen. Ja. Min sko siger bam bam bam. Min sko siger bam bam. Hvad fanden? Hvad fanden? Hvad helvede? Karamil, Jeg var ved at vi sige snakker ikke sådan i... svenske land. Ej, mig, Karamil, vi er blevet så brainwashed. Ej, nu bliver du ikke bagsat. Se de SMC! MG. M-G-ordet. B-ordet. B-ordet. Hvad er det? Det... Hvis jeg går hen til jeres mor, så skal I bare sige... Hubba humba Jeg så. vil gerne sige G-ordet, og så siger nej, så skal I bare sige, okay, kom nu please. Og så hvis de siger... Jackson! Og så hvis de siger, ikke Jackson, så hvis de siger ja, så skal I sige græs. Det er bare sådan, det jeg vil sige. Hvad fanden en lort? Whoever Shield Jackson 6-7. Det skal I. Det skal I. Nej. Whoever Shield Jackson 6-7. Hvorfor siger du sådan? Din mor! Din mor som gammel, tænk på hende. Jeg har sikkert sagt det her igen. Karamil, der kommer noget. Ja, okay, det har jeg set. Så.
Hvem er Yoshi. det? Okay, nu skal vi spille endnu et game. Endnu et game, og det tror jeg bliver sidste game for i dag. Var det aldrig? Jo. Ja, det her, det bliver sidste gang. Okay, men nu er vi inde i game. Og jeg glæder mig til at se, hvilke spil vi skal spille bagefter. Altså sådan, hvilke spil vil I nok synes, at vi skal spille? At vi skal spille? Synes I, at vi skal spille? Ej, jeg vil godt bruge flere. Hallo. Hader I os? Altså, jeg er derude. Ellers så lige var spillet. Nej, det må du ikke. Ellers så lige var verdenen. Så hader jeg dig. Jeg havde Nej, jeg det. kan ikke gøre noget, jeg allerede gør. Nej. Nika. Karl-Emil. Nej, stok. Nej. Karl-Emil. Nej, bro. Hvad laver du? Nej. Karl-Emil, det der, det må du altså ikke sige. Nej. Nej. Karl-Emil. Nej. Du sagde det. Ja. Skal man melde det til politiet? Nej. Nej, det er ikke så alvorligt. Jo. Bare kom igen og lov det. Hvad skal I ikke klippe det ud? Jo. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Okay, jeg var dårlig. Ikke dårlig. I ved ikke, hvor svært det er at lave YouTube. Og man skal have mikrofon og alt muligt. Og vi har bare ændret stemmen, og det er lidt mærkeligt. Så ja. Så det er derfor, vi har også, vi bruger også iPad lige nu. Ja, lidt nøjent. Nej, hvorfor den For din mor er tyk. hætte det også lige over. Nå, det var min mor, og jeg taler om. For vi er døde. Ja, okay, de er ikke så højt level. Jo. I forstår ikke, hvad. Og vi taber til 2 bacon heads. Du er så veganhet. Du må spise det. Du må spise dig. Du må spise dit hår. Ja det. Så ligger en hårgelé. Karl-Emil, jeg bor med ham, og han siger sådan noget der. Nikker. Konstant. Karl-Emil, det der må du ikke sige. Ja, jeg ved det godt. Og jeg ved ikke engang, hvordan man køber det ud. Altså, jeg har allerede sagt det til dig. Du må ikke sige det. Ja, jeg prøver. Okay. Ikke tænk, Du har været sgu! ikke tænk over det. Nej. Bare skru frem. Skru frem. Skru frem. Jeg dræbte mig, og jeg begik selvmord. Og... Wait, what? Det er der! Det der, der med grunden, der gjorde det på, eller... Det kan blive sindssygt hurtigt. Ja. Hacker! Skal jeg reporte ham? Ja. Nej. Men hvis han ikke gør. Jeg reporter. Men hvordan kan man gøre det? Det er ham her. Jeg reporter ham. Det har jeg lige gjort. Nej, det kan jeg. Ja. Hvordan man gør? Ja. Ja. Så hvordan går man så? Hvad? Se Johan. Nej, det gider jeg ikke at sige. Se Johan, jeg har reportet. Se Johan. Du har ikke gjort det. Ja. Jeg har kørt så jeg aldrig kan spille med ham mere.
de kind of cooked her. Nej, det tager hun på. 6-7. Er du død endnu? Og jeg har nærmest fuld liv. Det har jeg også. Og så nej. Og ja, hjælp mig! Hallo. Ej, det er far. Det der skal vi klippe ud nu. Hvad er det? Du kan ikke bare komme ind i filmen. Nej, Vi bliver nødt til at klippe det ud. Og du skal bruge en time på det. Far! Hvad laver du? Jeg skal bruge en time på det. Far! Far, jamen I kan ikke bare komme ind med din video. nej, undskyld. Nu skal jeg klippe det ud. Nu skal jeg klippe vildt meget ud. Men jeg tror ikke, jeg kan klippe det ud. Nu bliver jeg nødt til at være med i videoen. Jeg tror, det skal være med i videoen. Nå. Ja. Okay, vi klipper lige hurtigt, fordi der sker noget. Jeg skal nok sige det om 10 år. Nej, undskyld, vi siger det. Det er alt for pinligt. Hvad lige så jeg tror, der kom det dig med Nielsen. Så bliver det blodryber. Nu jeg skal jo gå ind i Tinkrog og kan finde et babser ud. Kan Milan sige sådan noget? Kom nu, spil. Jeg tror, vi slutter den her video. Men lige efter det her game. Og der skal noget meget sauce. Nej, det var ikke sauce. Bare noget pinligt. Ja, meget pinligt. Hey, yo, chill. Kom lige, du skal ikke lyde som en hund. Det blev for kind of cooked. Wuff, wuff, jeg er en hund. Hvis du altså ikke vil spille. Vi får tæt på dem. Vi ses alle sammen. Har vi tabt alle vores spil? Okay, vi har noobs. Ja. Undskyld. Og vi ses i næste video. Vi ses. Lorte. Kan I, hvorfor siger du det?